Fremtidens søværn består af ca. 3.400 mand, der godt kan forberede sig på mere tid i internationale farvande. Men der er stadig et stort antal opgaver, der skal løses hjemme omkring Danmark og i de nordatlantiske områder. Højt på prioriteringslisten er deltagelse i NATO's stående flådestyrker, herunder NATO Response Force, NRF. NRF er en af NATO's hurtige udrykningsstyrker, der operativt kun er på mellem 5 til 30 dages beredskab. Danmark bidrager med en korvet eller et patruljeskib, et minerydningsfartøj, 2 transportskibe og mandskab til den taktiske stab. Opgaverne nationalt består især af suverænitetshævdelse, søopmåling, sikring af skibsfarten, havmiljøovervågning og redningsoperationer. For at styrke indsatsen ved lige præcis redningstjenesterne, så lægges Søværnets og Flyvevåbnets redningscentraler sammen ved Søværnets operative kommando. Den nye værnepligt i Søværnet ligner i princippet hærens værnepligt. Det vil sige 4 måneders totalforsvarsuddannelse, hvor de værnepligtige lærer grundlæggende militære færdigheder og samtidig også bliver uddannet i at kunne hjælpe civile myndigheder under terrorhandlinger, brandbekæmpelse, miljøkatastrofer eller bare ganske almindelig opretholdelse af lov og orden. Specielt for Søværnet er så et antal sejldage, og derudover bliver omkring 40 værnepligtige indkaldt i 9 måneder for at indgå i besætningen på kongeskibet Dannebrog. Omstruktureringen i Søværnet har ikke været uden omkostninger. Ubådene blev ofret, da forsvarsforliget skulle skrues sammen, og efter 95 år er Danmark ikke længere en ubådsnation. Det samme gælder Søværnets grundskole i Auderød, der nedlægges og i stedet bliver til Søværnets sergent- og grundskole i Frederikshavn. Til gengæld er både flådestation Korsør og flådestation Frederikshavn bibeholdt. Frømandskorpset øges, og der er en del nye fartøjer på vej. Med pomp og pragt fik Søværnet sidste år leveret det første af 2 fleksible støtteskibe. Dit navn skal være Absalon. Senere er søsterskibet Esbern snarere kommet til. Når skibene ultimo 2007 er færdigudrustede, vil de kunne yde støtte i de fleste typer af operationer, såvel rent maritime operationer som land- og luftbaserede operationer, for eksempel som hospitalskib eller som kommandoplatform. Skibene vil typisk hver være udrustet med 2 mellemstore helikoptere, 2 hurtiggående indsatsfartøjer og 2 større gummibåde, der alle vil kunne anvendes ved boarding- og specialstyrkeoperationer samt ved landsætnings-, rednings- og evakueringsoperationer. Skibene kan hver medtage op til 300 personer, hvoraf den faste besætning vil udgøre omkring de 100. Mark 1 og Mark 2 bliver Søværnets nye standardfartøjer. Fartøjerne skal erstatte en række ældre enheder, som løser opgaver i forbindelse med farvandsopmåling, ammunitionsrydning, slæbning, stationstjeneste og maritim uddannelse af søofficerer. De nye fartøjer bliver desuden udrustet, så de kan supplere Søværnets kapacitet af minerydningsdroner ved løsning af internationale opgaver. Der kommer 6 af hver, altså 12 nye standardfartøjer i alt. 3 patruljeskibe bliver Søværnets nye kampskibe. Patruljeskibene får samme udformning og størrelse som Absalon, men får ikke fleksdæk. De bliver udrustet, så de kan løse et bredt spektrum af traditionelle maritime opgaver, som f.eks. embargo-operationer, beskyttelse og eskortering af den civile skibsfart, støtte til hærens operationer i kystnære områder, eftersøgnings- og redningsopgaver, suverænitetsopgaver, overvågning af havmiljøet og uddannelsesopgaver. Med sin udrustning med multimissilaffyringssystemer og tilhørende varslings- og ildledelsesradarer vil patruljeskibene være i stand til at lede et udvidet områdeluftforsvar, dels for enheder til søs, dels for styrker i kystnære områder, både på grund af en god offensiv kampkraft og ikke mindst evnen til at forsvare sig selv. Skibene skal afløse de efterhånden aldrende korvetter. Sidst men ikke mindst får Søværnet 2 nye inspektionsfartøjer, der skal erstatte de 3 gamle inspektionskuttere i Arctic-klassen. Ligesom kutterne her skal inspektionsfartøjerne operere i farvandene ved Grønland. Men de kan også benyttes i anden international